Orexien. Orexien. Og velkommen. Jeg har lige ligget 13 minutter og lige småblunder lidt. Og det skal jeg altså ikke, fordi jeg er så ved at lave aftensmad. Jeg går stadig og småsulten. Klokken er lidt i 8 nu. 5 minutter i 8. Jeg har spillet en 8,5 time Farming Simulator 1. 7 timer på en video på en nyt kort. Sådan et svensk-agtigt, der hedder Holmerkrog. Det er sådan en kæmpe skov med nogle små marker. Jeg har lavet nogle kajeris. Alt for mange, og så har jeg sat en dåse bønner over her. Så det vil jeg spise. Jeg går hele tiden og sulten, men jeg skal selvfølgelig også have mad der, for det tror jeg, når jeg spillede så meget farming, som jeg har glemt at spise. Så er det mange dage. Men er det min dag, nu vil jeg bare slappe af. Så vil jeg se Netflix. Så vil jeg sove og stå op i morgen. Min YouTube-penge er blevet overført til min bankkonto, så det vil komme fra i morgen af, torsdag. Så det er rigtig godt. Så kan jeg købe lidt i Lidl. Det kunne godt være, at jeg spiste en frokost. Det tror jeg, jeg kan gøre. Det er også 4 måneder siden, jeg har fået det. Men så kan jeg jo tage den med hjem. Jeg kan bede om at få den med hjem. Så kan jeg bestille den og betale, og så kan jeg sidde udenfor og vente. Så kan jeg tage den med hjem. Det var sådan en dåse bønner, der har stået her mega lang tid. Jeg har opvarmet dem i ovnen. Jeg har bare tænkt mig at putte den på her. Sådan en varme bønner smager jo faktisk fint. Nu er der mere salt på. Og et eller andet basilikum. Jeg har taget 2 af de der små svinekoteletter, har jeg taget op. Så skal jeg spise i morgen. Det er dem der helt fra slutningen af november her. Ligger her, det er til i morgen. Yes. Der er slukket her. Lad os spise lidt. Det bliver bare her ved bordet her. Lad os tage et glas vand til her, så den er så tørstig hele tiden også. Men man skal jo også drikke 2 liter hver dag. Men er det så 22. juni nu? Så måneden er jo som stille ordentligt at gumme. Den kommer fra i morgen af. Jeg tror måske, den kommer på fredag. Så kan jeg glæde mig lidt på fredag, så skal jeg have 2 pakker smør, frisk franskbrød og en hønsesalat, ost og et eller andet par kød, og så skal jeg have et par pakker rugbrød og en stor pose, altså pæn pose, lidt 35 kroner slik og en pose chips og 2 liter mælk og en cola måske også. Yes. Og en dose, 2 dose sovs, brun sovs og en barnæs sovs. En par buddhisterpølse eller andet der. Jeg sagde på, at jeg skal ikke købe det bare for en 200-300. Så. Det smager fint, så. Men jeg har bare spist det her. Så vil jeg hoppe i seng igen. Lige lægge 20 minutter. Og så har jeg filen på
Netflix, så bliver det jo snart mørkt. Jeg må også se til at, jeg må se at komme til at gå en tur. Jeg har over 4 måneder siden, jeg har gået en tur. Det er fint. Yes, nu vil jeg så spise det her. Jamen, jeg vil bare spise det her og hoppe i seng. Giv en god, yes, kort. God aften.